Skiing sensation. Dun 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 dun. Okay, optimistisk her. Kan du finde ud af at holde sådan et her, mens det går ned ad bakke? Er du pro? Om jeg er på? Ja. Jeg har holdt kamera. Mens du kører ned ad en eller anden bakke, og hvad sker der der? Mens jeg kører ned. Ej, det er sådan noget. Skal ikke lige tage et billede af dig på skibet? Hvad? Skal ikke lige tage et billede af dig på skibet? Bad idea. Åh, skarpt. I'm gonna raise it. Down this one. Very quick. Guess I need to put this right. Just like this. So sexy, sexy. So sexy, sexy. And I got everything.